den her verden er fantastisk. Wow. Men det er magisk. Yeah, matematik! Det går det alt, du er! Han render lige bag mig, gør han ikke? Jeg er matematikfæsser. Som barn længtes jeg efter Pythagoras. Ud af min trekant! Men trekanternes kald var for stærkt. Så en dag begyndte jeg bare at regne. Og regne, til jeg fandt... GeoGebra! En verden, hvor alting du kan forestille dig kan blive til virkelighed. Så længe det du kan forestille dig kan konstrueres i GeoGebra. Fucking idiot. Tror han er græsk eller sådan noget. Er det din tur til at finde en figur, til at finde den form, den har? God matematik, Vorse. Au for Søren. Hvem er du egentlig? Søren matematiklærer Knudsen. Gammel matematiklærer på EBOS. Men det var lang tid siden. 2, 4, 6, 8, 10. Det er lige tal, vi kan lide. For hvis du ganger med et ligetal, får du et ligetal. Ved du lige, hvad det vil sige? Den her verden kan man ikke regne med. Skal bare have den rigtige formel. Vi skal øve, for hvis du ganger med et ligetal, Lige plus 10 er 21! ved du lige, hvad det vil sige. 2, 4, 6, 8, 10. Det er lige tal, vi kan Rumfang. lide. For hvis du Målestoksforhold. ganger med et ligetal, får du et har du ligetal. Pythagoras Ved du sværd. lige, hvad det vil sige? 12, 14, 16, 18, 20. Det er ligetal, vi skal øve, for hvis du ganger... Hvad er det her? Det der er en formelperle. Når du kaster den, lærer du en formel. Lyder falsk. Pythagoras sætning er en geometrisk sætning, som siger, at i en retvinklet trekant er summen af kvadraterne på de to korte sider lig med kvadraten på den lange side. Korte sider i en retvinklet trekant kaldes kateter, og den lange side kaldes hypotenusen. Hvis de to kateter har længderne A og B, og hypotenusen har længden C, der gælder det altså, at A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Nu kan vi udregne Pythagoras. Det var min sidste formel. Er det din tur til at finde en figur, til at finde den form, den har? Kan vide, hvad arealet af månen er? Så længe du ikke retter forkert. Er du bare mig, der render forkert? Bare rolig. Jeg kan afværge vores fald med den her ligning. Regn! Hola, amigo. Ligninger. Det der forstår ikke matematik. Vi regner. Jeg troede altid, at GeoGebra bare var tabeller og konstruktioner. Tæller, nævner. Men så fandt jeg danskverdenen. Et sted, hvor man kun må læse hjernens løfte og spille Gotham-spillet. Hvad har du der? Første udkast til jeres luft. Kom med fejl. Otte 0085. Det betyder boobs. Nej, det gør jeg. Det er gluten. Jo, det gør. Hvad gør vi nu? Matematik flyvehæfter. Man skal lave et plusstykke for at aktivere dem. 2 + 2 Jeg er efter dig, lille mand. Lige bag dig. Jeg ganger med 0. 7, 14, 21, 28, stop. 35, 42, 49, hop. 56, 63 og til sidst 70. Giv mig det boppen, der.
Den her verden kan man ikke regne med. 2, 4, 6, 8, 10. Det er lige tal, vi kan lide. For hvis du ganger med et lige tal, får du et lige tal, ved du lige. Skal jeg kæmpe mod Pythagoras? AM plus BN er lige med CN. Er det din tur til at finde en figur, til at finde den? Fuck, shit. Jeg kører den anden ned. Fuck. Dit hoved er enormt. Det er alt matematikken. Det her er min formelsamling. Rumfang, målestoksforhold, hastighedsberegning, rentersrente, fuldrente, regnehierarkiet. Det har taget mig mange år at samle alle disse formler. Wow. Det her er et matematikhæfte. Sådan her bruger du det. Du tager din A i anden, din B i anden og din C i anden, og boom, så har du et Pythagoras sværd. Kirk. Du kan udregne alle hypotenuser på retvinklede trekanter. Jeg skal vise dig, hvordan man løser en rigtig ligning. Nej, din kost. Kapow! Yeah, matematik! Det er okay. Overfladeareals ligninger er brugbare her. Ja, den er sej, Søren. Den er til firkanter. Det ved jeg. Det er derfor, jeg lavede den. Nå, hvad siger du så, Fesser? Stop. Kateter, hypotenuse, 90 graders vinkel, rummet kan være. Læggen på C, det er noget, vi skal lære. Med hjælp fra de andre bliver det en sag. AM to BN, CN.